han til mig. Du er sådan et underligt rumvæsen. Og jeg tror, du er gravid med en dum kat. Jeg har kombination med dig, og derfor har du bare med at være en sød dreng. Sikkert. Jeg skal til at invadere en planet. Nå, det er da godt. Så har jeg nogen at tage med mig for mig selv. Hej. Jeg kommer herude fra vulkanøen, og vil gerne snakke med dig. Mange tak. Endelig er der nogen, der gider at snakke med mig. Det er så endelig på tide, der er nogen, der gider at snakke med mig. Nå, jeg skal snakke med dig. Jeg synes, du er noget. Nej, jeg har mere brug for en tegnefilmfigur lige nu. Jeg er det direkte forkert. Jeg kan godt smile. Og er på din egen skrublerfirma. I respekt for den grimme tegning her. Min ejer er i det mindste ikke dum. Det synes jeg heller ikke. Du skal bare holde din kæft, din tegnefilmfigur. Fortæl for dig selv, mand. Du er jo så tæt på at dø ude der ved den der vulkan. Så tal for dig selv og dig, hej. Ja. Du er kraftedeme også så dum. Så stopper det hele. Jeg er føreren, og derfor skal I lytte til mig. Okay. Det er bare okay, du. Helt fint. Ja, må jeg spise nogle mennesker nu? Nej! Ingen må spise noget som helst. Herre rumvæsen, er du deroppe? Ja, hvad er der? Du gider jo alligevel ikke at have mig. Så, hvorfor skal jeg tale med dig? Fordi at du er rumvæsen fra Canada. Farvel alle sammen. Hej. Det har været hyggeligt. Se den på YouTube næste gang.